Velkommen til Beerstores og Beerstore Brewhouse. Den video her, den handler om mæsketid fra 30 minutter til 24 timer, og hvad forskellen ligesom er på det, og hvornår man skal vælge hvad. Husk, hvis du ikke vil gå og klippe nogle videoer fra Beerstores, så skal du lige trykke like og subscribe hernede i hjørnet, så får du de nyeste videoer i YouTube feed, og du hjælper kanalen og gør mig rigtig glad. Derudover kan du selvfølgelig også finde mig på Facebook og Instagram. Nå, mæsketider. Jeg har tidligere lavet en video med myter inden for hjemmebryg og brygverdenen generelt, hvor jeg nævnte, at mæsketiden på de 60 minutter eller 90 minutter er lidt en myte, og man sagtens kan nøjes med at mæske i 30 minutter. Og det afledte nogle spørgsmål, og jeg tænkte, at jeg vil lave en ny video, hvor jeg lige uddyber det her med mæsketider, fordi at der er ikke én universel sandhed. Man kan vælge forskellige ting, afhængig af, hvad det er, man egentlig gerne vil opnå. Så, mæsketider. Hvis man vælger 30 minutters mæsketid, så får man... Man kan godt være, at man mister en lille bitte smule effektivitet, og vi snakker måske en 2, 3, 4 gravity point. Så hvis man vælger mæsketiden på 30 minutter, så skal det være fordi, at man skal have en bryg, der er hurtigt overstået. Så kan man vælge at mæske 30 minutter, koge 30 minutter, så kan man køre en bryg der ned på omkring 2 timer. Så skal man vælger man de 30 minutter, så er det altså fordi, at man gerne vil hurtigt igennem brygdagen, uden at have det store effektivitetstab. Det betyder sådan set bare, at man måske lige skal bruge 5% mere malt, alt i alt. Så vil man ramme den samme UG, som man egentlig havde gjort ellers. Så det kan godt være, at man skal tilpasse en lille smule, og ellers så bare leve med, at man lige skal skyde de her måske 3 gravity point højere i sin opskrift, så man rammer det, man gerne vil. Hvis man derimod kører den op på 45 minutter, så burde alt conversion, altså alt konvertering af stivelse, den burde være lavet om til sukker. Det kan man faktisk teste med en jodprøve. Det kan vi lave i en anden video. Så er der faktisk ikke mere at hente. Men de her 2 ting her, de kræver, at man har styr på sin mæsk. Og man har styr på sin, altså selve mæskningen. Og der kan man lige se en video, som jeg linker til nede i beskrivelsen nede. Hvordan man får den bedste effektivitet. Fordi det kræver virkelig også, at der er en god cirkulation, og man får rørt rundt i sin mæsk osv., før at man skal begynde at lege med de her 30-45 minutter. Fordi jo længere tid man mæsker, hvis man har dårlig cirkulation, man har overbelastet sit bryganlæg, så kan det altså godt være en god idé at køre mæsketiden op til 60-90, måske endda længere, og lade den køre hele natten, op til 24 timer. For simpelthen og få konverteret al den her stivelse her til sukker. Så det er der, det kommer ind i billedet med, at vi faktisk skal køre den helt op til 24 timer. Det vil jeg sige, det vil jeg kun gøre. Jeg har kun gjort det nogle få gange, hvor jeg sætter noget over om aftenen, fordi jeg skulle have lavet et bryg, og jeg havde egentlig ikke tid til det, men så sætter det til at mæske om aftenen, og så næste dag, når jeg kommer hjem fra arbejde, eller hvornår det lige passede, så lave resten der. Og der har simpelthen bare stået og kørt hinanden. Der skal man bare være 100% sikker på, at der er flow igennem, så den ikke lige pludselig løber tør og brænder på i bunden osv. Så der fik vi lige ramt de 24 timer. Og så det her midterpanel her, hvis jeg fylder mit bryganlæg op til bristepunktet, det har jeg før haft 9 kilo i, så vil jeg sige, så kører jeg den over 60 minutter, så kører jeg måske 80 minutter mæskning, fordi jeg har simpelthen svært ved at røre ordentligt rundt, og den synker sammen. Så der er bare et dårligere flow ned igennem alt, altså gennem hele mæsken. Så der vil jeg køre tiden op. Hvis jeg har en øl, hvor jeg kan se, at der er rigtig godt flow igennem, jeg kan køre pumpen næsten på fuld tryk, så går jeg ikke over de her cirka 45 minutter. Og hvis jeg er travlt, så gør jeg det altså bare på de 30 minutter. Så
Det er sådan lige forklaringen til, hvorfor man godt kan nøjes med 30 minutter, hvorfor det måske er, altså, og hvornår det er relevant at gøre 30 minutter, hvornår man måske skal gøre 45 minutter til en time, eller mere, og hvornår man så eventuelt også kan gøre det helt op til 24 timer. Så man skal lige overveje, hvorfor og hvornår det er relevant for dig, og kun køre mæstningen i de her 30 minutter. Jeg har lige linket til en video også med, fra Chlorhammer Supply, som viser det her rigtig, rigtig fint, hvor han simpelthen tager målinger, jeg tror det er for hvert 5. eller 10. minut, så tager han målinger og viser, hvordan gravityen ligger. Og der kan man simpelthen se det her med, at efter 45 minutter, efter 40 minutter tror jeg faktisk det var, der sker der ingenting. Efter 30 minutter, der er han et par enkelte gravity point fra at nå original gravity. Så, yes, det var sådan set det. Hvis man lige hænger ved til sidst, så kommer der nogle videoer heroppe, som YouTube foreslår, man skal se. Og ellers så vil jeg blive rigtig glad, hvis man selvfølgelig lige husker at trykke like og subscribe nede i hjørnet hernede. Og hvis man har nogle spørgsmål, så er man meget velkommen til at finde mig via Facebook eller Instagram. Man kan selvfølgelig også skrive nede i kommentarfeltet hernede, eller finde mig via beerstories.dk osv. Det skal man ikke tvivle med. Det er der mange, der gør, og jeg hjælper gerne, så snart jeg har tid til det. Men ellers er det bare at have glædelig bryg derude.